Godmorgen. Jeg har lige nogle ting, du skal diskutere med mig i dag. Du har ikke nogen tænder mere? Nej, de er der ikke mere. Ja. Godmorgen, du er vågen nu. Ja. Jeg vil gerne sove videre, ja. Hej. Godmorgen. Det er godt at se dig. Ja. Der er så meget blod ud over det hele. Du ser sgu da godt nok bleg ud, kan jeg se. Har du glemt at bruge D-vitamin? Ja, værsgo. Hvad synes du egentlig om en god bålsang? Godmorgen, Savtryn. Ja, vi kan så konstatere, at din tarm, den er bare flækket ud over det hele. Og du lugter indvendigt. Så du må gerne få sådan en klem her. Uha. Det var jo godt nok bedre. Hov, jeg tabte den lige ned af dine nyre. Et i chatten, for jeg tager hans lever. Jeg bliver nødt til at tage din lever, dude. De siger det.